Hej. Vi står her midt i jagtsæsonen. Og hvorfor er jeg så ikke på jagt? Jamen det er fordi i dag, der har jeg bare lyst til at lave den her video her. Og man skal smede, mens jernet er varmt, som man siger. Ellers så tager Loke. Noget af det, vi snakker om lige i tiden, det er, at folk de skyder over dyr. Specielt når de skyder opfra. Jeg plejer at sige, at der er 4 grunde til, hvorfor vi skyder over dyr. Den ene grund, det er aim small, miss small. Altså vi glemmer simpelthen at fokusere på det lille hår på dyr. Eller lige bag ved forbenet, ind igennem dyr, hvor hjertet sidder. Vi kommer til at kigge på hele dyr. Nummer 2 grund, det er, at vi har bukkefeber. Simpelthen. Altså, vi er simpelthen så ramt af bukkefeber. Dung, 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 når dyr det kommer. Og så er vi så opstemt. Vi har måske stået og vente et helt kvarter på, at situationen den skal opstå. Når så endelig situationen opstår, så glemmer vi alt. Vi har så travlt med at kigge på dyr. Måske endda hele dyr. At vi bare trækker tilbage og slipper. Tit og ofte, så får vi ikke vores ankerpunkt ind. Altså, vi kommer måske til at slippe her. Når vi slipper her, så svarer det til, at vores bagerste sigtemiddel, det er højere op, fordi det er vores øjne. Det svarer til på en compoundbue, at du flytter pipsigtet opad, så kommer du også til at skyde højere. Nummer 3 grund til, det er den teoretiske grund. Og det er den her. Hvor vi har et træ her, hvor vi har en tree stand her, hvor dyr det står her. Og så har vi en skudlinje her. Og så kan man se afstanden fra træet til dyr. Det er sådan set den afstand her. Lad os sige, der er 10 meter her. Så kan det være, der i virkeligheden er 14 meter her. Eller 13 meter her. Og vores instinkt, det regner med det samme 13 meter ud. Fordi vi er vant til at skyde på ubekendt afstand, når vi træner. Så vores instinkt, det regner automatisk 13 meter ud her. Men i virkeligheden, så er der kun 10 meter. Og så kommer pilen til at sidde højere. Men jeg mener faktisk ikke, at den her den er så vigtig, fordi, og det begrunder jeg lige nu, fordi i og med, at vi skyder højere, så skal pilen også sidde lidt højere på dyr. Fordi pilen den kommer opfra. Så derfor vælger jeg at kalde den her for den teoretiske grund, og sætter den i gåseøjne. Men der er ingen tvivl om, det har en betydning. Tag ikke fejl af det. Og så er der den 4. grund. Det er, at dyr det kan nå at sætte sig. Sådan her. Hvis det hører pil, eller hvis det hører buen. Og det er der masser af beviser på, at det kan de godt. Men det kan man også tage højde for. Fordi nu når man kigger på aim small, miss small, så kigger man på der, hvor hjertet sidder. Fordi hjertet det sidder nede i den nederste tredjedel af dyr. Og så er der plads ovenover. Men nu prøver vi lige at gå op i træet her. Og så prøver jeg lige at lave et par skud her. Og så prøver jeg lige at illustrere, hvordan man ikke skal gøre, hvis altså det kan lade sig gøre. Altså det er lidt svært at skyde sådan, som man ikke skal skyde. Men jeg vil prøve i hvert fald. Og så kan jeg prøve at lave på skud, hvad jeg mener med at få sit ankerpunkt rigtigt. Så er vi kravlet op i træet. Og vi står cirka 3 meter op. Og jeg har et dyr hernede. Det er 10 meter fra træet. Det betyder, at i lige linje her, der har jeg måske 13 meter. Og mit instinkt, det vil jo skyde den her på 13 meter. Men jeg ved jo, at der er kun 10 meter, men det tænker jeg faktisk ikke ret meget over. Fordi i teorien, så hvis jeg skyder den på 13 meter, og den i virkeligheden kun er 10 meter væk, så kommer pilen til at sidde lidt højere. Og det må den faktisk gerne, fordi jeg skyder opfra. Fordi så kommer den ned igennem motoren på den. Så det er også derfor, den teoretiske grund, den sætter jeg i gåseøjne. Det jeg tror, der er mere vigtigt, det er, hvordan vi udfører skuddet, og hvad vi tænker på. Nu gør vi det, at jeg lige prøver at lave sådan et skud der, som man ikke skal gøre. Og der bruger jeg den hvide her, for at vi kan se en bagefter, at det var den. Og jeg har selv prøvet det her i praksis, ikke? Hvor jeg anede overhovedet ikke, hvad jeg lavede. Slet ikke. Fordi at jeg var så ramt af bukkefeber. Og det kan også bare være, at man er fuldstændig kørt op af adrenalin. Så man overhovedet ikke aner, hvad man laver. Men det der tit sker, det er, at vi trækker tilbage, når chancen den opstår. Og så kommer vi til at slippe sådan der.
Og vi kommer slet ikke op og får det anker, vi skal have. Vi kommer måske til at anker her. Det kan godt være, at jeg overdriver nu. Ikke? Men det fremmer måske forståelsen. Nu vil jeg lige prøve at lave sådan, som jeg vil foreslå, man husker at gøre. Og det, altså nu er det jo fordi, det er min skydestil, det her, ikke også? Altså alle andre, de har måske andre skydestil. Der er måske nogen, der kravler ned ad strengen her, ikke også? Og der er nogen, der skyder med splitfinger og sådan noget. Men i princippet, så drejer det sig bare om, at man kommer ned over pilen. Akkurat ligesom man gør, når man træner. Det skal man huske, når man står heroppe. Og det skal man også huske, når bukken står foran en. Og det er det, jeg tror, der slår fejl. Langt de fleste gange. Og så kommer vi til at kigge på hele dyret. I stedet for bare at kigge på den lille plet. Jeg prøver lige. Helt ind med ankerpunktet. Den var ret god, den der. Så jeg tager lige en mere. Nu den der, det var jagtspidsen der. Så tager jeg lige en uden jagtspids. Altså, jeg har allerede, nu venter jeg lige med at skyde, fordi altså dengang det dyr det kom ind, der har jeg allerede kigget på altså på det lille hår, hvor jeg gerne vil ramme. Altså aim small, miss small. Og så har jeg har allerede bestemt mig for, når jeg skal til at trække, så skal jeg huske anker. Altså det har jeg tænkt på allerede. Så altså jeg står godt nok dunk. Men jeg har bare tænkt på alle de ting, jeg har truffet de her beslutninger her. Jeg står ikke bare og er helt tom inde i hovedet. Fordi når man er det, så er det sker det andet. Træk tilbage. Anker. Men så går det heller ikke galt. Og det er egentlig lige meget, at man lige diger lidt, fordi man lige skal holde den lidt længere. Og man lige kommer til at ryste lidt og sådan noget. Det er fuldstændig lige meget. Fordi at, hvis bare man husker at få sit ankerpunkt ordentligt op, så går det ikke galt. Vi prøver lige at... Nu prøver vi lige at... Jeg tager simpelthen lige kameraet af her. Fordi at, så kravler vi lige ned. Og så kravler vi lige ned herfra, så kigger vi lige på dem. Hvad det var, vi lige lavede her. Man kan jo sige her, at den hvide der, den gik jo alt for højt. Fordi mit ankerpunkt, det var alt for lavt. Eller der var slet ingen ankerpunkt. Og de to andre, de sidder jo helt perfekt. Og når vi lige går hen foran på dyret her, så kan man sige, at når vi kigger på vinklen her i forhold til dyr, så er det jo helt perfekt. Den tager motoren fuldstændig. Men tak fordi I kiggede med. Og jeg håber, det kan bruges til noget, og det måske giver folk en anledning til lige at tænke en gang. Fordi at, altså det er ikke fordi, at jeg ved alt om alt, for det gør jeg ikke. Men det er bare mit tip, det her. Og jeg håber, det kan bruges. Og så tror jeg altså, det er mere vigtigt at tænke lidt på, hvad vi selv gør. I stedet for at tro, at det er teori det hele. Træk slip. Vi ses. Jeg glemte forresten lige at snakke om grund nummer 4. Og grund nummer 4, det er den, hvor dyret det kan nå at sætte sig. Og det kan, uanset hvor hurtigt vores bue den skyder, så kan dyret nå at sætte sig. Så der er kun én ting at sige til det. Det er at sigte lavt, og så være tæt på.